nogen, jeg dræber dig. Jamen, jeg er her nu. Ja, det er om, vi ses. Godt, hej. Hvis det slager går over din familie. Er det overhovedet fair, at den kriminelle lavalder er 15 år? Og er straffen overhovedet fair? Hvis du for eksempel er troet på livet, får din gerningsmand 3 til 4 år i fængsel. Er det fair? Og samtidig med, at man skal komme sig over angrebet, så er gerningsmanden i fængsel, og i Danmark er fængslerne yderst luksuriøse. Hvis en person bliver dræbt, får overfaldsmanden kun 8 år i fængsel. Er man overhovedet straffet hårdt nok? Og ligger den kriminelle lavalder overhovedet som den skal, og hvem er det overhovedet, der bliver straffet? Går du ind for hårde straf, så like vores video og støt os.